Hej igen, jeg hedder Susanne Bjerg Vinte. Jeg lavede en lille video her forleden dag, hvor jeg afprøvede det her fantastiske produkt fra Jeunesse, som hedder Instantly Ageless. Nu er turen kommet til min dejlige mand her, for jeg synes jo, at det er lige så vigtigt, at vi kvinder, vi vil jo også gerne have, at vores mænd de ser dejlige ud, og det tror jeg også gerne, de selv vil. Så nu vil jeg lave en lille demonstration, hvor jeg putter den her creme, som jeg føler er sådan en facelift creme. Den består hovedsageligt af vand, som 92% tror jeg, 2 mineraler og en peptide, som hedder adrenaline, som er en anti-aging peptide. Det er vigtigt, at man har renset huden godt af. Det er også vigtigt, at man ikke bruger olieholdige ting, cremer osv. Det arbejder produktet ikke så godt sammen med. Det handler om, det er at dugte stille og roligt på og efterlade det fugtigt. Og jeg vil så prøve at lave en test her med, hvor jeg kommer det på cirka halvdelen af ansigtet. Det skal helst tørre stille og roligt ind. Man kan vælge bare at lade det sidde i cirka 3 minutter, men man kan også speede processen lidt op ved at vifte lidt med et stykke papir eller lignende. Der er også nogen, der bruger en føntør i en god afstand. Nu kan jeg allerede begynde at se, at cremen har udlignet alle linjerne, eller i hvert fald de fleste af dem. Jeg synes også, man kan se en tydelig forskel heroppe på panderynkerne. Jeg ved ikke med dig, Henrik, kan du mærke en forskel? Ja. Der er et tydelig forskel her omkring øjnene og... Jeg fik en tusse i halsen. Det strammer. Ja. Så det her, det er virkelig fantastisk, både til mænd og kvinder.